Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Golf with your friends igen, på grund af at drengene åbenbart ikke kunne få nok, og de vil have deres revanche. Så i dag skal vi lige smadre dem en gang til, og det skal vi nok bevise dem så. Sig lige hej dreng igen. Hey. Ja, lad os hoppe ind i det. Lad os se hvad det kan, ikke? Og i dag har jeg lovet mig selv, at jeg vil ikke snakke så grimt, som jeg gjorde sidst, og jeg vil ikke blive så sur, som jeg gjorde sidst også. Så nu holder du lige jeg skal lige være lidt mere... Ja tak. Sniperen allerede. Ja, jeg bliver distraheret af Louis, mand. Skal man blive. Altså, pis. Jeg er ikke med dig, seriøst. Ja. Simon skylder 1000 kroner indtil videre. Og vi spiller om 1000 kroner, venner. Det er altså et rigtig stort beløb. 1000 kroner, der er på linjen lige nu. Så ja. Lad os se, hvad vi kan gøre godt her. Øj, det er den der lorte en der. Hvad fanden er det for noget pis, mand? Det var lige før jeg kom ned der. Ej, ja. Han får hole in one. Nej, hole in one. Okay. Hvordan fuck kan jeg sidde her? Det var satan med clean det der. Det var ej, hvor er jeg pisser dig med allerede, mand. Hvad var det om 1000 kroner? Hold din kæft. Det der sløjt ud. Husk lige, jeg er kun klar på de 1000, hvis det er mig, der vinder. Ligesom i går. Øj. Ej. Ej. Lidt nice, jeg kigger lige ved de andre bruger som taktik. Ja, så gør Ej, nej. Nej, jeg misser. Nej. Du holder bare din fucking kæft nu, mand. Jeg skal ikke allerede så blive rage-baitet af jer nu. Kan du ikke huske, hvad du lovede? Jeg tror bare, du holder din fucking fede kæft nu. Nej. Øj, det er den der oppe på toppen der, den her. Jeg snakker kun med førstepladser. Øj, røv fuldstændig over mig. Nej, Simon, vi giver lige... Det var lige godt sagt. Ja da! Eagle. Ej. Sting like a butterfly. Be like a eagle. Hold da kæft, Simon fandt. Hvor var det? Ja, det er fint. Piss os, mand. Sådan, man. Sådan. Hold din kæft. Jeg gør på det pips, mand. Jeg hader de der, hvor man skal hoppe op, mand. Man. Jeg hader dem. Jeg hader sådan pis. Det er vores taktik. Nu holder du det kæft, Simon, med at kigge. Ikke en skid, mand. Sankt, det er den her grus, der var ikke nogen af os, der kom over. Ja, hvordan er det for... Det er den der var okay. Det kan man godt. Damn. Hvordan er det for meget? Jeg lige... Jeg får den på 5. Er du stadig spawnen det? Fuck, tror du selv? Prøv at se! Hvordan er det for meget? Nej, hvordan er det for lidt? Jeg synes, jeg gør det lige midt imellem. Hvis jeg giver den for meget, så er det for meget. Wow. Jeg kan ikke forstå det her. Jeg kan simpelthen Jeg ikke er forstå. også varmet op, jo, så jeg skal lige være. Jeg ser MD med pandekam. Altså, og så når jeg åbenbart fucking... Altså... Prøv at se, om jeg kommer ud over her. Hold kæft, det er noget pis, mand. Jeg tror, han giver den for lidt. Ej! Øj. Hvor var det irriterende, det der? 7 han på. For mig røg det direkte ned i. Det gør jeg så åbenbart ikke, fordi at den her spiller der rigged. Kæft, hvor pisser det med af, mand! At åbenbart så siger den nummer, at jeg giver den for meget, og så siger den, at jeg giver den for lidt, selvom jeg giver den lige præcis, den skal have. Der hvor man slet ikke skulle give den noget næsten. Okay, den perfekt. Ej, hvor er det godt af mig, det her, seriøst. GMD'en er heldig. Det er den rigtige. Det er sådan, det skal være jo. Det er sådan, det skal være igennem hele spillet. Det er bare et hele vej. Det skal forblives. Det er Simons yndlingsbane. Hvad fucks? Jeg kommer simpelthen over på et skud her. Og i Simon kom sgu også over. Nej, mand. Ej, han rev over stille og roligt forbi os.
Jeg ser Simon, han sniper den. Ser DM, han kan gøre her. Og For 3. jeg tror, vi får flere views end... Jeg tror, vi får flere views end spørg Kasper. What? Så I det der? Ej, prøv det sammen, hvis du ikke holder din fucking kæft nu. Jeg mener, jeg hacker hele dit lort derhjemme, mand. Jeg troede sgu, jeg høvle den resten af vejen. Øj, det er den her, hun skal ramme op i. Jeg røg sgu ud af banen. Ej, altså. Hvordan kan den give så meget bounce back, mand? Hvorfor kan den give så meget bounce back? Tilbage her. Der! Det er lige, hvad den skal have. Eller noget. Det er fint. Det er bare, det irriterer mig, at den lige pludselig... Det er dårlig en, hvor man skal lige ramme den der. Med god guf der. Hold da kæft. Fanden, det var pis. Jeg rører i her. Nej, hvordan kan jeg få for meget? Det bounce over. Jeg mener også. Boogie nam nam. Muligt du fik den på 4, men Simon så fucking lurer under skovbunden, mand. Jeg kan tænke mig. Sidder med bladene og fucking tørrer sin red. Fanden her. Det er Ej, hvor dumt, man. Så rører hele vejen ud over. Ej. Birdie nam nam. En stor skov, Jørgen. Ja, det er det. Det er sgu for dårligt, det af mig. Kæft, mand. Du har ristet den. Med skinke og ost. Jeg fucker op her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Simon får den på 3. MD4, jeg får den på 6 her. Hold da op. Fanden har du lavet forkert? Den får sgu ikke nok. Ej, ja. Men stadig så... Jeg var fejl på et eller andet tidspunkt nu. Fejler jeg ikke. Nej, var det irriterende. Umuligt at røre over igen. Umuligt. Jeg kommer ikke engang ud der. Hvordan kan den sige, at fucking den får for meget det? Ej, nu tager jeg... Altså... Hold kæft, mand. Ej, jeg kommer ikke ud der, mand. Den er sgu svær, den der. Hvordan han gjorde det? Det ved jeg sgu. Han hacker på en måde. Ja, så I har spillet den her? Ja, det giver jo mening, jo. Ja. Vi spillede dem alle. Jeg har sgu ikke spillet den før. Så det... Nej, ikke den her. Ikke den her bane. Jo, Simon ikke komme over. Mor siger ikke spillet den her bane, siger til jer. Skal I bare holde jeres kæft, mand. Jeg kan tydeligt huske det, mand. Nej. Vi spillede den i går. Nej, vi gjorde ej. Jo, det var ikke, jeg kunne ikke komme over der. Det er en af de baner, der er på din YouTube. Den er ikke på min YouTube, den er nej. Den fundet på 6. Hold din kæft, man. Fik du den ikke på 7 før? Du holder bare din fede kæft, du gør. Jeg ligger nummer 1. Fucking luderlui, mand. Hvorfor det er man må give den en god mængde. Nå, det er den her, mand. Nå, Det er den her. Den er nemlig dårlig. Den fucking lort, den her. Det er sgu. Fuck, det ville lade mig, det der. Bang. Fuck. Jeg tror. Det er bare fede, når det er. Svær, du fik den over. Ja. Du siger fuld pæde. Sejn. Hvad? Jeg giver en fuld pæde, mand. Jeg rører slet ikke over, mand. Det er mig, det der. Hvorfor der? Det er satan noget stærkt, det der er mig. Spil det igen, jeg kan godt sige til jer. I ser så meget sut af hinanden, ikke? Det er næsten pinligt. Det er næsten pinligt, mand. Du skulle have følt med mig.
Det er næsten pinligt at sidde og høre på det der. Der. Ja. Jeg går ind på lige Du har under følt med mig. mig før. Øj. Hvad laver han? Hvordan? Prøv at gætte ingenting. Hvor Øj, det var meget. Umuligt. Det der. What the fuck? Jeg gav den ingenting. Hvordan kan den hoppe over, bror? Bror, hvordan fuck kan den hoppe over der, mand? Det er den her irriterende en. Øj, jeg kom sgu lige ikke noget i gang. Vilnet. Sej, hold lige kæft. Det var... Var Lukas ikke i Vilnius? Jeg ved. Og Governors også. Yes! 4. 50 for bro. Det er heldigt, lad os lige team på MD, så han ikke kommer af, så han rører længere bag. Okay, hvordan kan jeg ryge op i næse, hvor på svinet, mand, der ligger ned? Ej. Der. Øj, hvor er det vigtigt. Hvor er det henne? Der er det imellem. Øj. Ja, holy shit. Hvorfor kan man ikke hoppe? Skal den have fuld pæde ind igennem her? Nej. Jeg husker den faktisk ikke. Skal vi ikke op der alligevel? Jeg tror man skulle have givet den lidt fuld en. Ikke lad mig rulle ned. Op, Nej, op, der. shit, det var heldigt. Øj, hvor er det vigtigt! Holy shit, hold da kæft. Hvor fanden rører jeg ned i der? Det er det, der er mærkeligt. Du kan ikke hoppe på hullerne, jeg hopper over. Når jeg lige så rammer et hurtigt hul, så hopper min over. 124 gigabyte. Meget svinger på kortet. Kan jeg sgu ikke mene. Skal vi bare tage noget af kanten her? God sideafstand her. Skal jeg have mange chef, det kan jeg se lidt med sammen. Det er da pisse, det gider jeg simpelthen ikke at gå med til. Jeg sidder og spiller den her bane. Pisse snyd den. 55, 56, 71. Ja, er du sjov eller hvad? Kom så Simon. Ej, her er vigtigt det der. Kom så Simon, mand. Hvad er det, jeg hader at høre på, mand? Hvorfor er det, jeg hopper over hullerne lige så snart, mand? Hvor fucking piner mig det der? Simon, spil nu med dig, mand. Sidder jeg toffefi. Bum. Ej, det er sgu langt det der. Så skyd med dig, mand. På tide, mand. Du kan gøre noget. Hvad er det, vi skal hen her? Hvad er du i nu, eller hvad? Nå, det er nu. Min fucking hånd, det er så irriterende, mand. Vi begyndte at skyde patter som i tandlæger. Hvad er det, den fucking blev med at sige? Så jeg kan simpelthen ikke få mine ting tilbage. Fedt. Ruller ned her. Smuk svin. Der. Ja. Number 3. 120. Jeg skal faktisk prøve noget her. Bare 20. Det kan man sgu ikke, så skal du prøve mig her, Sej. 23.
Simon Günther, han får mig simpelthen her. Hvad gør jeg så her? Lost files, hvordan får jeg dem tilbage? Nej, den kan du sgu ikke få tilbage, din bums, mand. Jeg håber, det er gået i vasken. Kan jeg ikke få dem tilbage? Altså, tog på mig. Så galt. Ej, du der undsvandsjøs. Sådan gør vi det. Ej, det var så ikke det, man Hold da kæft, man var bag i banen, mand. Nu er jeg ude af banen, hvad fanden? Det gør der, mand. Måske bare måske bare. Hvor er det pinligt. Fuck, jeg heldig kommer op der. Hvor er det pinligt. Hvad skal man her? Over på det der træ. Ej, jeg rører ned igen jo. Ej, jeg rører sgu også ned igen. Jeg tror, du ramte den der. Ej, hvad altså? Shit. Fuck. Ej, nu er der undsvandsjøs. Fuck, mand, man skal give den helt. Fuck, man, sorry. Det var en get over pige. Hvorfor er du holdt lidt midt i det hele? Hvor skal man hen? Fedt, mand. Hvorfor kan jeg være her? Nå. Seriøst. Ja. Ikke så til mand. Røg, så bliver den lille med mig, Sein. 100 undsvandsjøs. Den skulle lige igen. Ja, så er det revanche. Empty far behind. Du holder bare din kæft, hvem er det, der vandt i går? Så langt bagud. Bums, mand. Okay. Hvordan er du 15 bagud? Hold din kæft, mand. Du har ikke cap på, lad mig snakke til dig. Hvorfor kan jeg ikke tage den over på den der? Continue nu, mand. Hvad er det, I sidder og laver? Design, der kan Tror du, vi har hele dagen sammen, eller hvad? Idiot. Du er. Jeg har fået en ny hat. Jeg gider snart ikke med de her venner mere. Apply. Hvad er det for noget lort, du får mig til at spille nu? Den har jeg ikke set. I don't press nothing, my friend. Jeg har sagt til dig, Simon, Louis skal ikke være det der fucking pis der. Han sidder og spoler tilbage i lortet lige snart. Sådan er når man vinder. Sådan er når man vinder. Hvem var det, der vandt i går? Tænker jeg nok. Der er ikke med til det, seriøst. Der er masser. Fedt, så kan jeg ikke Der er masser til det, seriøst. Pis, Det mand. er meget. Det er sgu lige igen. Jeg stemmer lige, når Du skal til at spille, Simon. Jeg ved ikke, om du er gået op for dig, at... Nej. Nej? What the fuck? Godt skudt det der, Simon. Men jeg spiller, når det er, jeg spiller. Men det er egentlig, jeg hæber lige på Simon. Godt skudt det. Gav ikke hinanden lidt mere. Fedt. Hvor man smash det. Ja da. Synes du heldigt. Ja da. Ja da. Ja da. Ja da. Kom nu. Hole in motherfucking one. Alle kan blive fristet af et eller andet. Hvor langt vil du gå? Hole in one, ikke? Okay. Det er sådan helt okay. Gå væk hjemme der. I'm not getting no way then. Kan du fandme lære det, du kan? Idiot. Har I set de nye 5 kroner, de er fandme grimme, de er? Jo, det var Og der er også kommet nye 2 kroner. Nej, pisse grimme. alle. Næsten. Alle kan blive fristet af et eller andet. Shit, det er heldigt, det der. Nice, lille. Ej, mand. Ej, jeg ramte sgu lort. Det er sgu Nej, det var sgu for lidt. Det er også sødt, han bomber. Hvad er det her? Hvordan er den ikke rød ned? Hvordan er den ikke rød ned? Det er lige den noget. Ej, hvor er det til grin det her, mand.
Den er den ikke røget ned. Nu er jeg oppe. Så rører han ned på Liga-porter. Det er da sindssygt, mand. Hvem er det, der ligger forrest stadig? Jeg rører tilbage igen. Hvad fanden? Meget gerne. Hole in one, ikke? Hvordan røg du op der? Når vi andre røg? Det er fordi, jeg ramte en af de der firkanter, der er, når du svinger. Lad være med at tage vores andre firkanter. Men den er så svær at komme op på, den her, kan ikke den her bane. Så der tager vores andre firkanter, når vi har ramt dem. Det er til grin, at man sidder der og snyder. Det er det, man bliver nødt til. Nej, det er ikke det, man bliver nødt til, nej. Der er ikke noget, der man bliver nødt til i livet her. Der er nogle ting... Nej, der er et valg, man kan tage. Der er et valg, man kan tage. Nej, der er ikke nogen regler. Der er ikke nogen regler. Du skal holde din kæft og adlyde mig nu. Du skal adlyde mig. Spørg Simon, mand. Er det din lille kæreste, eller hvad? Er det din lille kæreste, eller hvad? Prøv, Simon, prøv vi vand sammen lige før. Kæft, mand. I er jo til grin at høre på. I er fandme klamme, ja. Sådan når man taber. Taber og taber ikke. Jeg kommer op der. Ej. Birdie nam. Øj. Godt skud, Simon. What the fuck, man? Jeg skyder lige midt imellem, og så siger den bare der. Det er pinligt, at det her spil er så fucking... Simon, lad nu være med at afbryde mig. Jeg svær, hvis du afbryder mig en gang til. Du holder din fede fucking kæft nu. Gå på nummer 1 til nummer 3. Holy shit. Jeg svæver, I sutter hinanden. Fjerner de der blocks, så? Du bare skyde igennem den. Ej, de får den på 2, mand. Hvad er den? No way. Jo, mand. Jeg rykker med bror. Jeg gik for triple hole in one. Men du tag lige sammen. I skal lade være med at sidde og fucking snakke hele tiden om I fucking anden. I fucking klammer at høre på. Det håber I ved. Det er vel en nej, den kan jeg. Den ruller ikke længere, det. Opvæk bare rundt på 4 ikke så godt. Mand. Okay, lad os prøve at se. Den der. Hvordan kan en bakke åbenbart skubbe mig så højt? Der er et eller andet galt. Ej, jeg bliver skubbet tilbage, man. Der er et eller andet galt. Der er et eller andet galt. Der er et eller andet galt med det her spil. No way. No way, jeg får den 2. Der er et eller andet galt med det her spil. Hvordan kan jeg være på kanten der? Hvordan kan den have så meget? Det kan ikke have så meget. Jeg ved ikke, hvorfor det er så vildt at spille hele tiden. Jeg græder så hver aften og ligger med min vist ting i hånden og tænker på det her spil. Og så bliver det lille. Fuck, man, det glitcher den her vej. Hvor er det til højre, sang? Du skal lade være med at hjælpe ham som om, at... Kom så, Simon. Jeg skal blive ramt af den der. Der skal man ikke. Okay, kan hvor er det smukt det her, mand. Når jeg gør det, så jeg gør det til... tager mig fuldstændig. Skyd hårdere for helvede. Hvad kunne du finde ud af det, var? Kæft. Skal man det? Fuck, sker der så? Og nu glitched. Nej. Det er det, den også gjorde med mig, så fik jeg 2. Den ruller ikke her. Michael Jackson.
Michael Myers. Øj, det er fandme heldigt. Michael Myers. Michael Myers. Hvilken vej kunne man tage der? Man skal på ligesom Michael Myers. What? Det er lidt løg, som følger efter mig her. Mand. Glitch. Oj. Det er sgu heldigt, det der. Hvordan kan Simon altid være på så lidt hele tiden? Jeg kan kigge på ham, han fucking kun på fucking 3 eller sådan noget. Så det op. Birdie, nam, nam. Det vigtigste er for mig, at ikke komme på sidste plads. Sjældent, det har ikke taget længere. Hvad fanden kom du herover så? Glitchen. Ja. Jeg runder igen. Ja. Nej, jeg røg også ned igen. Det var for hurtigt, mand. Det synes du heldigt. Ej, jeg ruller helt ned. Ej, fuck mig. Ej, jeg skød sgu for hårdt. Tak. Nu er jeg helt ned. Det er sgu heldigt. Ej, jeg røg slet ikke op. Holy shit. Ej. Det får en sgu for lidt der. Knalde, kalde og hente hår, han kilder pigerne svømme hvor. Knalde, kalde og hente hår, han kilder pigerne svømme hvor. Han er skæve ben og forlorene tænder og brænder sin lys i begge ender. Holy shit. Han nyder cigar til sidst i glis, men han nyder kvinderne først og sidst. Knalde, kalde og hente hår, han kilder pigerne svømme hvor. Satans. Ej, jeg synes det vildt. Ej, jeg rører hele vejen tilbage til spawn. Shit, jeg er uheldig her. Rører tilbage til spawn. Smag på den. Smag på den. Smag på den. Jeg rører tilbage igen. Knalde, kalde og hente hår, han kilder pigerne svømme hvor. Han er skæve ben og forlorene tænder og brænder sin lys i væggen. Han nyder cigar til sidst, det glis, men nyder det kvinderne først og sidst. Du skulle ikke som... Du skulle kraftedeme ligesom spille, Jan, du er. Så skal den score meget her. Ja. Kommer jeg sgu ned til dig, Frank? Let's not celebrate too early in that. Too early in that. You know, too early in that. Ja, jeg ser stok. Jeg ser stok. Du skal bare skyde ud. Nej, jeg kan ikke skyde. Du skal ikke hoppe, du skal ikke hoppe. Jeg sidder stok i vandet. Men du skal ikke hoppe. Men du skal ikke hoppe, siger til dig. Ja, okay, fint nok. Så sidder jeg stille, så prøv at vente til du rører i hul. Så se om jeg kan komme ud herfra. Sygt nok. Det er mig. Men jeg får nok også på alle mine skud her. Fordi det er så pisse. Jeg kan ikke komme ud her. Der er en prospekt til mig. Okay, jeg kan ikke komme ud. Så jeg sidder her. Så skete der noget. Vigtigt lige at hente nogen der på MD. Det er deroppe, man skal. Hvordan er du kun på 3 skud? Ja, fordi jeg stadig ikke har skudt endnu jo. Jeg sidder fast. Hold kæft, mand, hvor du klam du er. Man rammer MD der, og man celebrating too early, man. Fuck, hvor er du klam, du ikke sidder og bruger nogle skud. Du spørger Simon. Hvordan det ej, ikke den her bane, jeg hader den her bane. Ej, mand.
Altså dårligt. Jeg sværger, jeg havde det der bane over alt på man jorden. skal ramme den clean prophet, man. Fucking profeten, eller hvad? Sker der? Jeg sværger, jeg kan ikke den her bane. Okay. Ja, det er jo bare klart, det leverer. For en på 4. Hvor skal man hen? Der. Det er den der glitcher, hvor jeg går. Ej, mand. Okay, det vil have, man skal derover, men det virker ikke. Hvor dræner det meget for energi, det her spil her. Godt lavet det her spil. Hvor er det så godt at se sin ven Cypher. Jeg vil ikke engang kalde dig min ven mere. Oj. Hold nok kæft. Man skal være to til at danse tango. Øj, det er den her. Hvor fanden er det, han skal hen? Jeg kan næsten ikke trække vejret, hver gang jeg spiller. Så ruller jeg ned igen. Uheldigt. Okay. Hvis jeg er smart her, så skyder den ind der. Og får den på 3. Men det ruller jeg med den her op her. Det gør det. Ej, hvor er jeg så søs. Så god. Ej, Jeg kan slet ikke mere. Jeg kan ikke mere. Nogle gange så er jeg bare søst så god til at outplay. Det er vigtigt at lige hente de her point her. Det er vigtigt point der. Det er vigtigt point der, venner. Det er vigtigt point. Det er vigtigt point. Har du husket at sige til YouTube, det var 10. runde, inden du vinder? For jeg skulle ikke spille nogen. Vi skal spille 10 runder. Det glemmer du lige at sige. Og det har vi sgu ikke. Jeg ved ikke, hvor du snakker om. 10. runde. Var det ikke 10. det her sang? Det har jeg ikke set noget. Jeg har ikke hørt om. Ej, det ruller engang over her, mand. Shit. Hold kæft, man. Det er sådan en nossespil, mand. Nej. Hvordan kan jeg give dem for meget hver gang? Ja, for lidt. Suck it. Men alligevel er jeg high hver dag. Der ruller den ikke hen. Holy shit. Yes! Ja, det leverer. Hvad blev den lige? Ja. Ja, kroppen skal være lille. Er det sidste runde? Nej, der er det? Der er 2 runder mere. Er det ikke? Nej, 1. Det er afgørende her. Kroppen Kan skal få. være lille. Lad os se, hvad vi kan gøre her. Nej, ikke den her. Jeg svæver, jeg bruger min mor, jeg hader den her. Nu er en glitcher på i går. Ja, jeg hader den her som pesten. Som pist? Som pesten. Det er jo. Ej, mand. Okay, jeg spillede den i går, der gav jeg det der. Så man skal give Jeg den prøver- fuld maskine. Jeg prøver simpelthen at glitche det igen, fordi han er fucking coach. Han er en fucking Ej, fuck, mand. Hvordan kan man give for meget her? Hvordan give for meget? Sej, hvor. Word. Så er det den gode her. jeg rammer lige præcis i runde til crabsene, man. King crabs, man. Yes. Boom, han får den. Louis får den. Lad os prøve at se. Der var en GG. Hvad er han Ja. på? Yes, man. Easy dub, man. Nej, ja. Nå, det var, jeg ramte den ellers lige, som den skulle af, jo. Men den siger jo bare nej til det. Jeg ved ikke, hvorfor, at den gør det. Jeg tror kraftigt med det i, mand. Ryg nu i, altså. Der er ingen grund til at slå pinden på det. Let's go! Jeg ved ikke, hvorfor du celebrate, altså. Det er ikke, fordi du vandt meget.
Shit. Nå, så trykker du. Blue tail. Sidste game her, inden jeg bliver nødt til at stoppe videoen, inden det bliver for langt, så gider folk nemlig ikke at se den jo. Jeg tror ikke, de gider at høre på sådan nogle klunser som jeg. For at lave en ny en. Hvilken good call. Ny en, vi snakker om. Ej, ikke den der, jeg sværger. Den er dårlig, Den er, jeg sværger. Jeg tror ikke, jeg havde en anden bane med Det er 9-9. Der er ikke en bane, jeg havde mere end den her. Ej, jeg røg fuldstændig ud. Volvo på arbejde, venlig, spænd din sikkerhedssele. Volvo er sulten, klafte. Jeg laver det der, ligesom jeg var i tredje. Kan du huske? Nej, ikke noget hallo. Kan du huske, at... Kan du huske, at jeg lavede det der med, hvor jeg gik ud af kamera og lod som om, at jeg lavede det der? Volvo på afvej. Det der, hvor man lavede det. Jeg kigger ikke efter, hvor fanden den er bare. 2 sekunder, jeg skal lige hurtigt. Hvad er det, jeg genstarter den lige MD? Jeg skulle lige tage min spyd-off. Er det ikke bare automatisk? Nej, det er det ikke. Hvad heldig. De vil have kroppen skal være lille. Jeg vil bare have... Ej. Okay. Nu siger jeg sige, mangler baby. Nå. Det røg ind. What? No way, det er en 23. No way. Står så lige? Ja, jeg bliver lidt nødt til at genstarte, hvis du kommer foran. Nej, det gør du ikke. Det er den her. Fuck, jeg havde den her. Okay, den får for meget simpelthen. Ej, kan jeg få den på en? Nej, Simon. Ej, jeg røg helt ud af den. Hvad sagde til noget? Det var godt at få den på en der. Hun vil have kroppen skal være lilla. Det damer ligner Voldemort. Simon, jeg skriver lige hurtigt til dig, hvad du skulle gøre på den her bane. Den her. Der damer ligner 50 akkord. Ikke at du får den på 2, bror. Hvordan får den på 2? No way, det var på 3, no way. Hvordan er det, I får den på 2 der? Det er bare god, bror. Fuld fart, så var jeg oppe i kuglen. Fandme give dig gode, jeg skal. Man skal ikke nok der. Holy shit. Kan man godt komme op her? Shit, den fik meget der. Får den bare der. Får den for lidt her, hun bare. Sådan! Jeg ikke tænker mig om her. Holy shit. Kan man ikke? Kom nu! Tak. Der stammer ligner 50 akkord. De spørger, hvor jeg er henne. De spørger Sissi, om jeg kan godt lide sorte ind i. Jeg ruller ned. Vigtig point, det her, gutter. Vigtig point. Hvad fik den på? Så han fik den på 2. Ja. Simon on top. Godt lavet det der spil. Simon har fået 2 hele vejen. Så vi går bare efter, at du vinder nu. Okay, jeg holder kun med dig. Simon. Hvordan kommer den her? Kan jeg lige? Ja, jeg kunne også lige smutte igennem der. Fornemt. Man skal ramme den, ja. Yes, jeg rører simpelthen ind på væggen her. Efter det godt lavet mig der. Jeg var simpelthen ude af banen. Jeg må ikke være her, tror jeg. Hvordan fanden kan jeg ryge over? Jeg skød nærmest ikke engang. Vigtig point her, vigtig point. Med sig min 2 streak op, der var shit. Til at lukke op og skyde i. Det er dårligt det her. Fuck. Kan jeg få mig? Ej, jo, hvor der var. Ej, man, kom nu for fanden. Ej, jeg ryger i her. Jeg ryger simpelthen i her. Ej, jeg ryger i. Fordi det der black hole, det redder mig. Umuligt. Yes, jeg får den på 3, mand. Ja. Altså, mand. Fuck af mikrofon. Hvor er drengen? Den er bare fuld pæde her.
kunne ikke komme lidt mere frem, eller hvad? Nej, jeg rød sidst ud af banen. For fuck's sake. Det er sygt embarrassing. Embarrassing. Hvor er det stejme henne? Embarrassing! For sammen, hvordan er du altid på så lidt? Hele tiden dig. Jeg er ikke skyld, jeg venter. Nej, du sidder fucking og lurer, hvad vi andre gør. Sæt det under fucking dynen, mand. Tænker jeg, det kan jeg se, du gør. Idiot, mand. Kæft, mand. Bare gå op ad bakken, er du mærket, eller hvad? Okay, så har jeg ret af kanten lige mig der. Ja, hold da kæft. Okay. Jeg vil lige så godt bare tage 10. Bare skyld stille og roligt op, så. Ja, det kan jeg ikke. Der damer ligner 50 akkord. Spørg Sissa hende. Og hole money. Og ikke skige hul in one. Man rammer sgu da aldrig den her. Kan man synes godt det der? Det tror jeg sgu ikke. Fuck, det er sygt svært. Øj, hvor var det tæt på mig. Nej. Hold nu kæft, nej. Ej, fuck. Jeg ramte lige ved siden af. Sygt. Ikke mig, Louis. Og lige. Skal man bounce den derop? Hvor der den der bane, jeg havde. Fuck er chancen, synes jeg. Jeg er smart her. Ej, hvor er du Ja, fucking okay, næse, sammen du 2 er. gange i fucking snart. Fuck, Louis er klam egentlig. Arbejde med det. Smart, bror. Ej, det er fucking klamt. Tys, man. Ja da! Ja, man! Den er svær, den der. Så meget. Det er synd for sejlet. Du er ret af. Jeg har ikke ondt af dig, jeg er ærligt ikke ondt af dig. Fuck, den er bane, den er gravity på. Ja, det her det er nok en af de værste baner, og sammen med den der... Er det her Space egentlig? Nej, det er The Volcano. Den der Space. Fuck, vi lort også. Okay, lov mig, det gør jeg så ikke. Nå, jeg røg sgu tilbage igen. Jeg er glitched. Hvad satan? Skyder I, når den er nede? Det var Åh, sej, mand. Det er irriterende, det. Øj! Men så røg fucking ned, mand. Ej, hvor er det for lidt, mand. Fuck, mand. Ej, det kunne jeg have gjort fra starten, det der. Så havde jeg haft 9. Altså, dum, mand. Helt til det hver gang. Hvad var hjerne? Jeg sidder og tænker med fucking boys i hovedet. Fuck, jeg synes du er heldig, mand. Fuck, jeg var tilbage. Det var da helt jeg kan ikke det, selvfølgelig. Det er det for meget. Lort, mand. Jeg får den for lidt. Vigtig point her, goddag. Vigtig point, mand. Hold kæft, mand. Vigtig point her. Vigtig point her. Hvor er det vigtigt? Hvor er det vigtigt? Hvor er det vigtigt? Hvor er det? Sæt dig i det hele. Okay. Se hvad vi kan gøre anderledes her. Der.
Når der vind, er der ikke? Jo. For meget. Lige lidt for meget. Fornemt. Ej, mand, så giver den... Ej, mand. Hvor er det irriterende, at den åbenbart... Den ikke kan koncentrere sig mellem de rigtige ting, jeg gør. Pinligt, mand. Jeg ydmyger mig selv her. Skal man? Man skal her. Bare herop. Nå, jeg falder umiddelbart helt ud af banen. Det er den her, hvor man skal ramme den perfekt. Nå. Fuck, hvor er smart, seriøst. Okay, Det var ikke særlig smart af mig, det her. Ej, ja. Kommer jeg bagud? Kæft, mand. Fuck, jeg synes, du er heldig i den her. Jeg kommer bagud. Det er fandme pinligt der. Så hvorfor skyder du den ikke bare? Jeg kan ikke sætte på en... Okay. Hvorfor gjorde du ikke det der i starten? Fucking uheldig, man. Tænker med en vis ting, mand. Virkelig bare. Hvor er det dejligt at se en, der giver op her. Ja, bagud med en. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Ikke godt det her, venner. Det er ikke godt. 50 kun. Fuck, laver Simon. Det var det for det. Hold kæft. Hold da kæft. Det var det for i dag. Hvordan fuck er Simon her? Den anden black hole. Det var det for i dag. Nej, hvor er jeg heldig. Det er ikke det, jeg vil have der. Yes, man! Hvordan fuck fik du den på det? Hvad? Så noget jeg kan. Altså, hvad Det er ikke sådan noget, du kan. Det er ikke secrets. Jeg er ingen af Du det sidder uheldigt, der, man snyder fucking Det var det for i dag. meget. Det var det for i dag. Nej, det er ikke det for det. Spil det her mere. Det er simpelthen... det tager over. Det er det. Øj, hvor er jeg smart, mand. Holy shit. Men du er bare klam, det er det, der er værste. Fuck. Synes det er goat. Synes ligesom Mongrel i det her spil her. Ej, hvad? Hvad? Tak. Altså, I guess. Bums, mand. Nå, okay. Ja, men hvem er det, der har sat de der bomber om, ligesom i kloset? Hvorfor er den der her? Zoomer nu ind. Hvordan får man den i midten? Jeg prøver bare at skyde mine. Okay. Vi har givet op, boys. Jeg har release nogen. Fedt. Jeg får max skud. Jeg prøver lige den her taktik her. Han får Det gør simpelthen ingenting, jeg bliver scammet. Nå, hvordan kan den lige hoppe op af den beskytter? Det kan godt være, du kunne nå ham, så faktisk. Nej, jeg skal ikke spille med det her. Vi er da også en lortebane. Hvad er det for nogle... Du skal ikke være host, man vælger sådan nogle klamme fucking baner. Sorry man, I don't choose the map. Jo, du gør. Det er ikke mappet, det er spilleren. Det var det for i dag. Ja, det ser på. Er jeg ikke i? Nå. Så det er ikke være i. Det var det for i dag. Stopper vi. Stop, mens snakken er god. Skal der spille...
Jeg stopper, mens jeg er på toppen. 3 Nå, og 3. jeg røg ud. Amateur putter. Fuck er amateur putter? Før mig give dig amateur putter, mand. Jo. Og så kommer det der portal der. Åh, det er de der fucking... De der hader der. Så var jeg simpelthen ud af. Så gjorde mig der blot. Tjek på Louis over i. Jeg ud med sækken. Lad os lige spille næste gang. Okay, vi spiller næste gang, hvor man godt kan ramme hinanden. Skal I se? Hvad mener du i se? Jeg er en dårlig taber. Jeg kan ikke tåle at tabe. Jeg kun vinde. Hold kæft, mand. 3 og 3 dobbelt. Du har ikke vundet 3 kampe, du har vundet 2. Nej, det blev lige med mig og Sein. Og så vandt jeg også sidste. Så har jeg lige vundet den her. Ja, så har du så vundet 2. Ja, så 2 ud af 3. Take det dub. Det er sgu ikke noget dop. Det er sgu ikke noget pral af. Det er sgu noget pral af. Det er sgu Det er sgu ikke noget pral af. Hvem var det, der vandt i går? Tænker jeg nok ikke. Du holder bare din kæft, mand. Jeg ved, du sidder der og bliver helt rød i hovedet bag skærmen. Idiot. Jeg vandt i går også. Samme mand, der også i går. Så... Nej, det gjorde han ikke. Så tabte du i går. Tak for den her video. Lorte video, mand.